Jeg ved ikke, hvor de bare giver en gas og leger rock'n'roll stars. Jo, det ved man. Altså, prøv lige at forklare dem, hvad der er, I har gang i. Vi er på vej ud til Femmøller, fordi vi skulle ud og spille derude. Og så er der en festival derude, så der er masser, der spiller for efterskolen. Så er der så en masse små bands, der spiller tre numre. Okay. Skal jeg også kun spille tre numre? Nej, vi skal spille fem. Jeg skal spille tre. Nå, jeg lærer med i tre af dem. Nå. Okay.